Goddag og velkommen til Fokus på en livsstil. Vi har i dag valgt at sætte fokus på Winnie Gammelgaard, som bor her på Kongestien 28. Og vi vil nu gå hen og ringe på, og så er det jo spændende at se, hvad Winnie siger. Så er det nu. Ja, jeg tror lige, vi prøver igen. Goddag. Goddag, Winnie. Ej, gud, kommer I allerede? Ja. Jeg har jo slet ikke fået tøj på. Ej, ved I hvad, hvis I lige kan vente et øjeblik. Det tager kun nogle få minutter, så går jeg ind og så tøj på, og så okay. Kan I lige vente her, ikke? Jo. Okay, lige et øjeblik. Ja. Ja. Det bliver spændende, så vi venter lidt. Så, nu er jeg klar. Goddag igen, Winnie. Goddag. Det var da hyggeligt, at I kunne komme. Tak. Ja, men kom ind, far. Tak. Ja, det er bare skoene der. Ja, vi kan jo starte med gangen her. Det er jo her, hvor vi tager tøjet på, når vi skal udenfor. Og tøjet af, når vi skal indenfor. Og ja, herinde, der er så vores garderobe med alt vores overtøj. Og hernede, så står vores sko. Og jeg prøver som regel at holde rede på det, men nogle gange så kniver det lidt. Ja. Og så går vi så videre herind. Ej. Nana! Du har glemt at slukke på fjernsynet! Hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Ja, det her, det er så min ældste datters værelse, Nana. Og ja, hun glemmer så tit at slukke for det der fjernsyn. Og det går mig virkelig på næverne. Men ja, I kender jo det der med teenager, ikke? De kan jo godt være lidt sådan. Men skal vi gå videre? Og så går vi så videre herind. Det her, det er min yngste datters værelse. Hun hedder Maja. Og her er sådan lidt, for ikke at sige meget, rodet. Men det er nok også på grund af, at hun er lidt af en vild basse. Ja, og så går vi så videre ind i vores dagligstue. Ej, ja. Nej, ja, Maja! Nej! Maja! Jeg vidste, hvad der sker nu. Nana og Maja! Og så tænk lidt over, hvad det egentlig er, du har gjort, okay? Ja, det var så mine børn, Nana og Maja. Men så er vi jo her i vores stue. Og her ved det her bord, der plejer vi tit at sidde og hygge os, når vi har gæster på besøg. Det er også meget hyggeligt. Og herover der står så alle mine bøger. Jeg beundrer virkelig alle de forfattere, der har skrevet alle de bøger. De har simpelthen fyldt så meget i mit liv, og jeg har læst dem alle sammen. De har virkelig været så spændende, og jeg har haft nogle rigtig gode aftener med de bøger. Men ja, så går vi så videre. Og her er så køkkenet. Og her står min mand Hans. Ja, I skal rigtig nok have kartofler i dag. Ja, heller ikke for meget end en for lidt. Ja, og så kan jeg også se, at vi skal også lige have noget sovs her. Ja, vi sætter sovs til kartofler. Ja, det har du sådan set fuldstændig ret i, Hans. Men det ser også rigtig lækkert ud, synes jeg.
Ja, men skal vi så gå videre? Ja, og så går vi så videre ind mod vores fjernsynsstue. Wow. Hvad er der? Han lugter. Oh shit. Hans! Hans! Ja. Synes du, han lugter lidt? Ja. Af noget brændt mad, for eksempel? Ja, det er så skidt. Nej, Hans, så tror jeg ikke. Ved du hvad, nu synes jeg, du skulle komme med mig. Så skal vi lige kunne få ordnet det her mad. Ej, shit! Får du lige at se? Ej, Hans, for helvede, hvad skal vi gøre? Skynd dig at gøre et eller andet. Nej, Hans, jeg går ikke. Skynd dig at gøre et eller andet. Gør et eller andet. Så slukker vi det bare for den, hvis det. Ej, for helvede. Man kan da heller ikke være væk i et sekund, uden at der sker noget forfærdeligt. Nå. Den her sov, den kan jeg se ikke bliver til noget, så jeg bliver altså nødt til at smide den ud. Ja, det var så det. En god sov, der gik til spil. Det er bare typisk. Ej, det behøver jeg ikke filme. Jeg skal lige have 2 minutter. Ja, så er der mad. Nana og Maja, der er mad. Ja, det ser sørme lækkert ud. Ja, vi skal jo have kartofler i dag, men desværre er der ikke noget sovs, Hans. Nå, men værsgo. Det er lidt ulækkert. Ej, Maja, ved du hvad? Det siger man altså ikke om mad. Spis nu din mad, også dig, Nana. Og ret ryggen, det er usundt at sidde sådan der. Hallo, det er Nana. Nana, smid sig ned. Nana, sæt dig ned. Men gå ikke og spis! Nana! Ej, det er simpelthen for meget det her. Hans, kan du ikke sige et eller andet til hende? Nana, kom tilbage! Ja, som om det hjælper. Maja? Jeg tror lige, at du skal... Maja, sæt dig ned! Godnat. Ja, så må det vel også være tid til, at vi siger tak og godnat. Det har været rigtig hyggeligt. Ja, men vi var glade for, at vi måtte komme. Ja, det var så lidt. Kan I have det godt? Farvel. Hej. Ja, men jeg vil også sige tak for i dag. Det har været rigtig hyggeligt, og jeg håber, jeg har fået et lille indblik i lidt af Vinnies hverdag. Og der hører stadig musik inde fra Nannas værelse. Tak for i aften.